godt nytår! Kære dikke pippi piger og drenge, uanset alder. God jul og godt nytår. Lige om lidt, så træder vi ind i 2016. Og dikke pippi kan så fejre at have haft, ja, hvad bliver det, september, oktober, november, december. 4 måneder online. Det har været en helt fantastisk proces. Og med hjælp fra de fantastiske rollemodeller og de endnu mere fantastiske børnereportere, har vi formået at skabe en interesse og sætte folk i gang alle mulige steder rundt om i landet. Børnereporterne har formået at lave 34 individuelle videoer, som er blevet til 7 forskellige DigiPipi-TV. Det synes jeg er rigtig flot. Derudover har vi fået en håndfuld medlemmer, og vi har fået en masse brugere. Og i det hele taget, jamen, så har DigiPipi fået en fantastisk start. Derfor har året også været lidt sløvt her i slutningen. For med meget fart må man også lige huske at sætte farten ned en gang imellem. 2016 bliver et godt år for DigiPipi. Vi kommer til at have arrangementer for pigerne. Vi kommer til at have workshops, og vi kommer til at have en ny struktur, der blandt andet betyder, at der er mere aktivitet over det hele. Vi skal have forfattere på skift ind over vores Snapchat og Instagram og Facebook. Og derudover, jamen, så sætter vi rollemodellerne i gang med forskellige ting. Nogle skal med ud og undervise, andre vil skrive små artikler eller lave videoer, eller være med til at styre vores forum eller chat. I det hele taget sker der en masse rigtig spændende ting i 2016. Jeg håber, vi ses. Rigtig godt nytår, og husk at passe på jer selv. Det er meget svært at taste på et tastatur, når man ikke har nogen fingre. Tak for nu.